Hvad så, Jan? Er du tilfreds med resultatet? Nej, det må jeg sige. Det er jeg ikke. Du holder bare ned i bøjlen derovre, når hun stiger op. Du holder bare ned i bøjlen derovre, mens hun hopper op. Hvad vej skal vi rundt? Er det lige meget? Det er lige meget. Bare den vej. Okay, så kom på tur. Tak. Ja, det er en sjov fornemmelse, ikke?